Hej, jeg hedder Mathilde, og jeg er instruktør på All Shook Up, som skal spille i sommeren 2017 i Torning. Men lad os starte med handlingen i All Shook Up. Den foregår i en lille by i Midtvesten i 1950'ernes USA. Der får vi den her charmerende chat til byen, øh, som vender op og ned på det hele. Og det kommer der en masse sjove situationer ud af, og en masse kærlighed. Generelt er det en musical, som er fyldt med humor og varme, og så er den spækket med alle de gode Elvis-melodier. Så hvis det her det er noget, der vækker noget interesse hos dig og tænker, det kunne bare være mega fedt at være med til den her 50'er-fest, så glæder vi os helt vildt meget til at se dig til. Vi ses!